Hej folkens, jeg er Ravn her, og velkommen tilbage til Prison Architect. Kan vi ikke se, om vi kan gøre det her kapitel færdigt i den her video? Det tror jeg er målet. Sidste gang, der byggede vi alt hernede. Jeg kan faktisk se, at vi har en mission her, hvor vi skal have 80 celler i kapacitet. Den er kun 63% færdig, hvilket virker lidt mærkeligt, hvis I spørger mig. Burde det have 80 plads til 125 fanger. Nå, sådan er det jo bare. Jeg tænker, om man ikke bare skulle prøve at prøve at bygge. Er der ikke plads? Så man nu bare bygger den her del her herover, så deler de måske hvad hedder den så? Gårdhaven hedder det. Så lad os, det prøver jeg lige at bygge lidt rundt på her. Jeg tænker, det er jo nøjagtigt det samme som det herovre. Det kan godt være, at vi bliver nødt til at bygge noget ekstra strøm og ekstra vand. Det må vi lige se. Det ser ikke ud som om. Og vi er sådan cirka på halv kapacitet. Ah, der er sgu nok så. Men det prøver vi. Jeg bygger lidt, og så hiver jeg jer tilbage, når jeg er færdig. Nå, nu fik jeg bygget en hel del. Sluttede mig faktisk også for at bygge køkken her i midten. Eller ikke, jo, også køkken, men kantine til de her fanger. Og så bygger jeg faktisk også et fængsel mere til de her medium kriminelle fanger. Så jeg tænker at begynde at designere de her steder som værende celler. Sådan så vi kan begynde at få nogle fanger ind her. Jeg ser her. Celler. Og den der. Det eneste jeg sådan reelt set mangler nu, det er jo sådan en fængselsdør. Så jeg lige. Lad mig lige gøre det her færdigt, så jeg smider den. Den dør i også. Jeg synes jo faktisk umiddelbart, at det går meget godt. Jeg har ikke lige oplevet de vilde ting. Jeg tror nok, jeg har haft nogle dødsfald eller noget. Men det er jo næsten umuligt at undgå med de her fanger her. De vil til synderne meget gerne slå hinanden ihjel. Af en eller anden grund. Kan jeg egentlig bare gøre sådan her? Det kan man faktisk godt. Så gør jeg det, fordi det er faktisk lidt hurtigere. Det får jeg ikke sige meget hurtigere. Bum. Nej, vælg lidt, fordi de her, de skal faktisk hedde dormitories. Slå mig lige. Fordi der er køjesengen. Og så er det til sydlænderne, det man kalder dem. Sådan. Så skal vi bare have døre i. Jail doors. No. Lige lidt galt her. Sådan. Det har været kønt. Lots and lots of money. $200. Hver eneste gang man placerer en dør. Jeg ved faktisk ikke engang helt hvad jeg får for hver enkelt fange. Det burde man nok kunne se et eller andet sted. No. Ikke der. Der. Nok også nogen der tænker, kan jeg vide hvorfor jeg er så ond. Så jeg, de der lettere kriminelle, dem sætter jeg sammen to og to.
Men de medium kriminelle, dem sætter jeg en mand per celle og det samme størrelse. Ja, det var sgu da ikke. Det var bare lige sådan, at det kom til at se ud. Jeg tænker også, de mindre kriminelle er vel mindre, der er vel mindre sandsynlighed for, at de begynder at slås. Får de her sådan flag omkring, der skulle være en tunnel. Det eneste måde, jeg ved, de sådan kan grave tunneler på, er ved toiletterne, men jeg har prøvet at demontere alle toiletterne. Eller også prøvet, og nu skal jeg se, om jeg kan. Der er måske scanblock. Fordi hvis der er en tunnel der, så skal den komme fra et toilet et eller andet sted. Men jeg ved ikke lige helt, hvor det er. Så også her, jeg skal have telefoner i gårdhaverne. Den kan vi klare sådan relativt hurtigt. Og sætte nogle telefoner i den her. Jeg har det i dem, jeg selv har bygget. Så. Var det nok? Jeg tror det. Gær knap. Den her kantine er sådan lidt overbefolket efterhånden. Er der 6 bord der? Jeg tror egentlig også kun, jeg har 6 bord nede i den her kantine. Skal jeg sætte den her til køkken? Og kantine. Det med kål at se. Lad mig se. Kantine. Og kantine. Kunne vi godt forkæle dem en lille bitte smule måske. Ned i TV'en, de kan sidde og glo på, mens de spiser. Nej. Hvad siger du, at du mangler? Okay. Jeg tror nok hernede i den der, der kan man... Ja, nogen. Fanger til arbejde, der var for ikke den. Så var det deployment. Vi nu siger den her kantine kun til medium. Nej, minimum, og den her til medium. Den her over kun til... Sådan der. Så er der også et eller andet med, man kan... Gør den måske bare selv. Ud. Så det køkken der... Noget dertil. Okay, cool. Og den her køkken heroppe laver dertil. Yes. Godt. Mad til kantine. Meal ready. Okay. Cool. Nå. De siger stadigvæk, der mangler et eller andet. Sådan der. Og så ser de her alle sammen sådan ud. Har jeg placeret de der døre forkert? Måske er det... Nu skal jeg lige se en gang. Jeg tror også, jeg fik gjort sidste gang. Tror jeg. Stopper de i hvert fald med blink. Sådan det? Og den der blinker stadigvæk. Ja, forstår jeg altså ikke. Sådan det. Jeg skal ikke have strøm til...
Nå, der er nok at se til. Sådan, ja. Så skal bare lave de her common rooms her. Så er der sådan set... Også lige det med. Jeg tror ikke, det er helt dumt, det her. Så kan vi have 234 fanger. Hold da, helt færdig. Så er der da dømt fanger nok. Jeg tror faktisk, jeg har lyst til at gøre sådan her... Sådan der. Og så den her. Ja, måske ikke engang. Så skal jeg måske kalde den shared. Det tror jeg. Så kan jeg måske se her. Logistic og food. Vi kører dertil. Der. Hvorfor vil den ned forbi der? Ja, det ved jeg sgu ikke lige. Bare fordi vi har dobbelt så mange fanger hernede, end vi har heroppe. Så den her kantine herover burde kunne servicere det der. Det tror jeg. Ja. Vi prøver. Vi prøver at se det. Lad os lige prøve at lave en shakedown her. Det tager lidt tid. Så kan vi koncentrere os om det her over. Kan vi stadig... Nå, kan vi ikke få strøm til det der? Hello? Jeg vil gerne have strøm til metaldetektorer. Der er ikke nogen betjente. Er det klart, lige nu har jeg ikke nogen betjente. Vi er alle sammen ude og kigge anlæg igennem. Nå. Common. Common. Common room. Der er ikke så meget endnu, men roligt kan jeg fange. Der kommer noget lige om lidt. Sådan der. Jeg synes, det var en god idé at sætte telefoner lige der og der. Sådan lige midt i det hele. Skal vi have et par af de her billiardborde. Der er ikke nogen dårlige ting. Sådan der. I sofa-hjørnet her. Fjernsyn der. Ja. Skal det være der? Ja. Og måske var det lidt for tæt på. Hvad er der? 1, 2 Der. Og et par store fjernsyn. Hvor har vi det? Der. Der. Og nogle stole. Ja. Der. Stole. Cirka ikke se nogen stole. Jeg kan holde nogle samtaler med dem. Jeg vil næsten have... radio eller to. Vi skulle have sat det hernede også. Jeg skal til at finde det igen. TV kunne jeg godt finde. Den der sofaen, den er der. Stolen, det var der. Det er næsten af nogle bøger. Der er ikke noget med den bog og jordelige ting. Så vil jeg nok også gerne lige have udvidet den her kædemaskine. Why not? Lige komme op og slås om den. Det lyder som en god idé.
Er det ikke det? Jeg tror sgu det er fint. Sådan der. Der er de lidt at lege med i situationstegn. Godt. Ser ud som det kører. Vi skal først have skulle have et nyt visitor besøgs. Au. Jeg skulle lige rette mig op. Klip min lårbasse så fast til stolen jeg sidder. Jeg ved om jeg kan bygge den her ned. Kepler. Kan vi ikke sætte en dobbelt dør der? Også. Så sætte en dobbelt dør der. Og så lige lave lidt der. Og så lige gør sådan der. Sådan der? Nej. Det er den der. Gør sådan her. Sådan der. Og ja, forresten. Der var ikke noget fundament under. Det var sgu da mærkeligt. Mystisk. Som om det her vaskeri er lige lidt for lille til så mange fanger. Vi har to vaskemaskiner til 234 fanger. Jeg kan sådan lige under kanten. Jeg ved hvorfor der er så mange fanger herovre. Hvad er sludder hvor betjente? Slapper måske bare af. Undsat en, men der står fire. Og hvad de slapper af der. Hvad er der for langt til deres slapper af i rum. Som er slapper af i rum. Skråstreg. Infirmeri. Skal jeg kan egentlig bygge. Nu gør sådan her. Nej, det går ikke. Og bygge den der. Så sæt den dør. Bare en almindelig dør. Der. Og så måske lige rykke det der en tand. Kom så. Vi sætter sofaen igen. Okay. Og så lige sætte den væk. Der. Sådan. White sofas. Brede sofa. Jamen dem har, de er på vej, de er på vej at rulle nu. Hvorfor er der ikke noget græs der? Okay, så har vi et rum. Og vi har en hund der. Det er, hvad er det nu, det hedder Raw? Hvad det hedder? Nej, det er ikke Pro. Det er Visitor. Ja, kan ikke bygge noget. Nu gør hele det der til Visitor. Og vi så gør noget, der ligner sådan lidt spredt her. Sådan der. Der kan være en del.
bare bruge lidt strøm. Right. Kan vi ikke? Så vi gør sådan der. Sådan der. Kan ikke bygge på den eksisterende bygning. Så er det vel... Så er det vel bare det? Hvad skal det ellers være? Jeg er på vej. Yes. Cool. Vi går nok tæt på max her. Ikke udvide mere. Eller så skal vi... Hvad vil det rum være? Det vil være, hvis vi bare skulle lave et rum, der lige kan stå en generator i. 2x7. Kan vi godt. Det er den der. Vi skal lige vælge den rigtige. Sådan der. Der vil godt komme forbi. Sådan der. Og sådan der. Det er meget populært, det der vaskeri der. Man må sige, der er mange fanger i hvert fald. Kan vi udvide den lille bitte smule? Laundry. Ja. Sådan der. Vi er nok lige nødt til at lukke det ned i et øjeblik her. Vaskemaskinerne er fint nok deroppe. Måske er nogle flere vaskemaskiner. Sådan der. Sådan der. Bare lige have nogle flere vask. Tørrebræd, strygebræd. Strygebræd. Sådan der. Sådan der. Smukt. Okay, så kan I godt arbejde derude igen. Se om den har vand. Det har de. Smukt. Så kan vi nok også godt smide flere derind. Ej, der var en der døde. Forfærdeligt. Sådan der. Sådan lidt blandet fanger herovre nu, eller? Der er selvfølgelig nogle viser han, eller rydder han bare op, så han rydder op. Skal jeg ind og tillade det der egentlig? Vi har fritid. Og skolen skal vi måske lige have gjort større egentlig. Det var ikke der. Programs. Start. Start. No room found. Roll hearing. Fails with guidance. Death row. Okay. Den der, den der, den der lige meget. All rooms. Staff only. Hvad? Sådan der måske. Eller hvad? Sådan. Smukt. I det ikke kunne komme til psykologen.
Vi sætter en generator lige der midt i det hele. Katten kommer den fra generatoren. Utility sandsynligvis. Yes sir. Så skal jeg bare være hurtig her. Kan den ikke bygges der? På grund af alt det der, der løber igennem den. Oh, crap. Kom så, alle workere. Så skal jeg bare lige cut strømmen der. På tværs. Kør den her generator kun det derover. Den her generator kører det herover. Så er der lige vandmangel et øjeblik. Nu vil jeg gerne kunne placere den her om et øjeblik. Det forstår jeg ikke. Der var den. Jeg har bare have vandet udenom her. Og sådan der. Fordi hvis man sætter to generatorer på den samme, så brænder man dem af. Så det skal man næsten lige lade være med. Hvis jeg havde ikke nogen ledninger, der gik på tværs der, det havde jeg ikke. Godt. Og så. Kom så. Sådan. Goodie. Og vandet kommer nu. Ja nu. Hold da fæ. Gjorde det. Huh. Super. Set up a better visitation service. Er det her ikke bedre eller? Det er også dejligt udefinerbart. Nå, vent i den. Okay, jeg skal have en mailroom. Så mine fanger skal have noget post. Classroomet skulle også være større. Nå, ved du hvad? Nu er tiden lige pludselig gået. Men vi så fortsætter jo bare ufortrødent i næste afsnit. Så hvis I kunne lide det her afsnit, så vis jeres support. Og jeg har lyst til at se mere ved at give mig en thumbs up på videoen. Hvis I har nogle kommentarer eller ønsker, så smid det ned i kommentarfeltet. Hvis I er nye her og lige snublet forbi min kanal, så overvej at subscribe. Og det sidste jeg ved, det er, at ønsker jer en rigtig god dag. Have fun gaming. Bye.